kommer hjem til mig, Lukas, så mener du bare, at jeg skal vokses? Ja. Og har du læst, hvordan man vokser før, eller? Min mor som kosmetolog. Ja. Er det rigtigt? Og hvor er hun så henne i dag til at hjælpe os? Derhjemme. Ah, fedt. Super. Jeg aner ikke, hvad vi sidder og laver nu. Det gør jeg. Det gør du. Så gør jeg det, Lukas. Der vil jeg sige... Vi starter bare med et lille stik. Sådan, er det sådan, du? Er det klar? Ja, du skal lige gøre det mere ned, fordi det her, det kommer til at gå ondt. Det ved jeg, fordi at du har... Det er første gang, du prøver det selv, er det ikke det? Er jeg klar? Du skal rejse dig op, og så skal du gøre det hurtigt. Okay, jeg klæder mig. Ej, mand. Mister der lidt hud af det? Nej, jeg mener, jeg er hård. Ja, du har lige det der kosmetolog tot selv, kan jeg se. Yes, og så hæt den her vej. Jeg er bare så glad for, at du kom forbi. Jeg troede bare, at jeg lige skulle hilse på dig og give dig, hvad der sker. Er du klar igen? Jeg har for meget hår på benene. Nu er jeg helt glat. Ej, det er ikke på min gulv. Åh, ja. Det er godt, du er far med. Jeg kan ikke snakke med ham om mit gulv bagefter. Det er sgu også blevet sådan lidt kedeligt at se på, så... Ej, det er jo det tid, mand. Ja, nu helt ned. Helt ned. Så kunne du jo bare tænke dig mere ud. Nej, nu gør det sgu ordentligt. Er du klar? Nej. 3, 2... Så? Du mangler en tur. Okay, du vil så tage min fucking... Jeg mangler lige en. Tag